Hej og velkommen til en update 2. Det er ikke fordi jeg skal lave update hele tiden, men der er kommet noget virkelig, virkelig voldsomt for mig. Og det kan måske gå ud over min gameplay. Det håber jeg ikke. Hvad hedder det? Min kære mor i går er kommet i hospitalet, fordi at det, hun kunne ikke finde ud af nogle af de mest normale ting med at tage sokker på og tage en trøje på og sådan noget. Så det kunne hun ikke finde ud af. Så, og det er blevet voldsommere siden søndags. Det hele begyndte i fredags, men det er så sket her på søndags, og så er det blevet værre og værre. Og nu er min far og min søster taget ud til hende i hospitalet for at se om, hvad det er, som der er galt med hende. De mente at først, at det var en blodprop. Det er det ikke. Så nu håber vi på, at de finder ud af det. Og selvfølgelig gør de det. Det må vi håbe. Men i hvert fald, det betyder, at jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave nogle gameplay. Jeg havde ellers håbet på, at jeg skulle lave 10 eller 50 videoer her på fredag og lørdag. Det kommer jeg ikke til, måske. Jeg ved det ikke. Vi aner ingenting. Jeg ville gerne have gjort det, men nu jeg er jo dybt, dybt ulykkelig over, hvad der er sket med min kære mor. Og hun ligger jo selvfølgelig første række, så det er jo frygteligt altså. Men jeg vil bare lige opdatere. Der kommer stadigvæk nogle gameplay med Borderland og Skyrim og en lille smule StarCraft hedder det. Og det var så meningen, at jeg skulle droppe noget Team Fortress og nogle andre gameplay ind, men jeg kan ikke, desværre ikke uploade det til computeren eller til YouTube, fordi det er min internet er rigtig, rigtig dårlig. Jeg plejer at gøre det på min arbejde, hvor internettet er cirka 50 gange hurtigere. Det tager en halv til en hel time for at uploade en video, og på min arbejde tager det 10 minutter. Så det er jeg også ked af. Så det hele er fuldstændig ramlet sammen lige nu. Og det var også meningen, jeg skulle spille med en af mine kammerater. Og det er også blevet måske droppet. Jeg aner det ikke. Og ja, det ej, for helvede. Det hele er fuldstændig kokset. Jeg har ikke fået sovet nat, og det hele er fucked up. Jeg har optaget en lille smule World of Warcraft. Om I vil se det ved jeg ikke, og det havde jeg godt humør, og havde det rigtig godt med det. Men jeg ved ikke om, at det er jo sådan noget, som der bare kan komme frem lige pludselig. Så ja, jeg er fuldstændig fra den lige nu, for jeg skulle lige snakke om det. Men I må i hvert fald have en rigtig, rigtig god dag. Ses.